varm til. Beats er skabt til. Beef er klar til, så please ikke start det. Det rim a la carte. En feature med Kanye, Nicki Minaj med. Der er stadig ikke nogen, der kan lide det du har til. De beats for de barsne. Tracksne og rapsne var ass til at starte med. Så tro du en hustler. Sidder i et palæ og spiser brunede kartofler. Millioner en spotler. Så er der pludselig baddies i en kub. Det må være de slår i sække, som der træner ned i loop. Hvis der virkelig findes med dit navn tatoveret, må det være den mest kampretarderede dumme kran i kvarteret. I Johnnys verden vil I ikke fungere indenfor. I rap-gamet kan man ikke bare kopiere ting. Bange for at møde op, ja den er god. Jeg har slagtet battle rapper siden du gik i SFO. Jeg er i venteposition til du siger noget du ikke burde. Og jeg tænder mikrofon. Jeg er i venteposition. Spørg mig hvem kan røre mig, men jeg kender slet ikke nogen. For jeg hænger ikke med sønner, og jeg hænger ikke med Jon. Curling generation med bønder telefon, som der hater ind på nettet, men jeg skater gennem sættet. Det er Johnny til det Jesus, som der ripper dem til pieces. Når Jon og sønner stepper op, er det som den danske udtale af Mallorca, for der dukker 2 eller op. Rim dit shit, dit flow er en et, og din hooks er som Lisandra er, du ved midt. Mødte ikke op for pappa, han er travlt. Ligesom alle rapperne, der farmer dig fra cloud. Hvorfor vil du prøve på mig? Burde du ikke først gøre noget ved at Vendetto, han lukkede røven på dig. Storhed, og du kan ikke styre det, lord. Det er så cute, at du får din lille viewer-rekord. Og det er for mærkeligt, jeg ikke dukker op, når jeg vinder priser. Men det er også for mærkeligt, at du ligner Gollum, når du spiser. Snart vil du snakke følelser og tud igennem. Er det fasmofobia med spøgelser og kuglepinden? Corny med det flow. Kan alvorligt ikke forstå, hvordan man holder en cypher og er den dårligste der på. Jeg er i venteposition til du siger noget du ikke burde. Og jeg tænder mikrofon. Jeg er i venteposition. Spørg mig hvem kan røre mig, men jeg kender slet ikke nogen. For jeg hænger ikke med sønner, og jeg hænger ikke med Jon. Curling generation med bønder telefon, som der hater ind på nettet, men jeg skater gennem sættet. Det er Johnny til det Jesus, som der ripper dem til pieces. Varm op, jeg vil at varme op. Hvis du virkelig vil det her, så er jeg klar nok. Varm op, jeg vil at varme op. Så hvis du virkelig vil det her, så er jeg klar nok. Jeg vil at varme lidt op til det Ragnarok. Hvis du virkelig vil det her, så er jeg down as fuck. Så hvem er nu bange for ting? Tag en beslutning, men det er snart for sent.